Skrave Sogn er et typisk landbrugssogn med 2 landsbyer, Københoved og Langetved. Det naturlige mødested for beboerne er ved Skrave Skole, der er placeret midt mellem de 2 landsbyer. Skolen fungerer i dag som A-skole. Skrave er en aktiv by, og her foregår mange aktiviteter. Børneidræt for børn i alle aldre, aktive fodboldspillere, jægerne er på vej ud i naturen, friluftsaktiviteter for hele familien. I Skrave er vi stolte af vores natur og vores omgivelser. Nye idéer og projekter er altid velkommen i Skrave. Vi har blandt andet fået 4 nye kanoer, etableret en skovsø som samlingssted, lavet vandrestier rundt i sognet, der i øvrigt trædes godt til af vores nyeste tiltag, Skrave Fodbevægelse. Velkomstgruppen byder velkommen til tilflyttere. Gruppen har også oprettet en unik hjemmeside med tilhørende IT-kurser. Status Quo er en gammel gymnastiksal. Drømmen er en udendørs motorikbane med udendørs friluftsfaciliteter. Sognet byder på flere historiske fyrtårne. Bennedgård er et hvilehjem for dansksindede sydslesvigere. Hjemmet blev etableret i 1938. Ved Kongeåen ligger Friheden fra 1870 og Frihedsbroen. Midt i Københoved ligger Sønderjyllands flotteste forsamlingshus, sognets mødested til kulturelle arrangementer. Og sådan kunne vi egentlig blive ved. I Skrave er der masser af muligheder, og vi tror på, at vi selv bedst skaber dem. Vi tror på, at vi sammen kan udrette hvad som helst. Og det gør vi så. Du er velkommen til at være med. Vi ses i Skrave Sogn, mulighedernes land.